Nej. Girl. And my name is... Fucking... And your host! Lol. We gonna make jackass. Oh my god! I'm drowning! Anyway, we gonna make jump uden en elastik. See you down. Woo! Se, så optag. Så din tur, Daniel. Ja, ja. We're gonna make jump for the two. Hey, og så kommer en sidste her. Og så kommer en anden sidste. Det er bare, mand. Spring ind i den. Kom, farmand. Alle alle det. Wow! Nej, Lego, du er ikke nok film. Gå væk. Hey, hallo, Epitame, jeg ligger nede på jorden og venter på dig. Nej, jeg kommer. Nej, jeg rammer ikke. Så lader vi komme væk. Mit hoved faldt. We need... No.